God morgen. Rigtig hjertelig og dejlig sabbatmorgen. Og hvad er nu det for noget? Det kan man lige præcis få for at give godt et forsøg på at være så moderne. Godt, der var den så. Jeg skulle nemlig lige være sikker på datoen. Allerede der, hvor jeg tekniske vanskeligheder. Jeg er ikke nogen havørn i mekanik, det ligger helt fast. Vi har den 31. maj. Det var lige alt, hvad jeg skulle finde ud af. Og så være sikker på. Vi har den 31. maj. Sabbat den 31. maj. Året er 2025. Og klokken er 07:07. Sådan. Og budskabet i dag, det er 42. del af Løven har brølet. Og for eftermiddagen lægger jeg 43. del op af Løven har brølet. Her i 42. del for denne morgen, sabbatmorgen, der lyder det: Løven har brølet, før verdens grundvold blev lagt. Selvfølgelig har han det. Løven af Judas stamme, Isais rodskud, Davids skaber. Han, som kommer de forrige ting, beder os at gøre det, kommer de forrige ting fra gammel tid i hu. Til jer Gud, og ingen ydermere. Ja, jeg er Gud, og ingen er som jeg. Jeg, som fra begyndelsen kun gør enden, og fra fordomstid de ting, som end ikke er sket. Og jeg vil gøre alt det, som mig behager. Der er kun mig. Jeg er den, som har talt jer det alt sammen forud. Og hver eneste lyd, jeg har sagt, det gør jeg. Det læser du i Esajas 46, versene 9 og 10. Og jo tættere vi kommer forløsningens dag, så prøv lige at bemærke denne. Ikke bare prøve, men så bemærk denne. Hvordan Esajas og Jeremias og Ezekiel og Amos og åbenbaringerne 13, 18, 17, 18, 19, 20 kommer tættere og tættere på os, sammen med Matthæus 24, Lukas 21 og Markus 13. Det sker alt sammen. Bestemt ikke ligesom præsten prædiker, men som Jesus har talt det forud. Han som er profetiens ånd, Jesus Kristus. Kommer de forrige ting fra gammel tid i hu. Til jeg er Gud, og ingen ydermere. Ja, jeg er Gud, og ingen er som jeg. Jeg, som fra begyndelsen kun gør enden, fra fordomstid de ting, som end ikke er sket, og jeg vil gøre alt det, som mig behager. Han som siger, det er mig, der er Gud, der er ingen andre. Jeg har talt jer det alt sammen forud, og hver eneste lyd, jeg har talt, det gør jeg. Jeg indleder med bøn. Jesus Kristus, det er med ydmyg ånd og stor taknemmelighed, jeg kommer frem for dig.
for denne samme lektie. Jeg beder dig om din hellige ånds virke, både igennem mig og i de, som lytter. Jeg beder dig, at de virker til styrke for de omvendte og til omvendelse for enhver, som hører herpå. Jeg beder for de, som sidder ensomme, alene, syge, på enhver måde besværede, uanset hvordan det så er, at ordene også når dem. Og at de kender, at du ved din hellige ånd er til stede i og hos dem, således at du også er til stede i blandt mig, som står her, de øvrige, som er samlet, og disse, der betragter sig selv og betragtes som værende stakler, men dog er dine højt elskede skabninger. Jeg beder dig om et rigtig godt udkomme ved vores himmelske Fars hellige sandhedsånd, som også er din ånd, Herre Jesus Kristus. Til hvem kendte nogensinde din vilje, om ikke du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje. Således beder jeg dig om engle til stede, virkende i og sammen med os og hos os, og din hellige ånds tolkning af det budskab, du også har til os for denne sabbat. Amen. I Jesus Kristus. Jeg sidder bag min katte. Min katte, det er en aldeles 6-spor kæmpestor bil. Der er lige plads til et par skruetrækker og lidt af hver sådan bag i, men så havde det ikke synderligt meget mere, men jeg har alligevel fået lavet et værksted. Og deromme fra bag i den katte, der sætter jeg mig ind i kabinen. Fordi der er noget, der begynder at rumstere. Så nu sidder jeg inden foran rattet og har skubbet sædet fuldstændig tilbage. Og det her, det sker på en P-plads, parkeringsplads mandag den 26. maj 2025. Og det sker mellem Grenaa og Randers. Klokken er 23, det kan jeg se lige foran mig. Der er et ur i instrumentbrættet. Fordi det lød til mig, imens jeg kørte, der lød det: du er min lov. Lær mig dine skikke, at jeg kan holde dine bud. Ja. Nu er jeg sådan set altså bare lige ude at køre bil, ikke også? Fordi jeg havde en aftale, jeg skulle være fremme ved, og den er så overstået. Nu er jeg på vej til, jeg ved egentlig ikke hvorhen bagefter, fordi jeg behøvede ikke at tage nogen bestemt rute tilbage fra Grenaa og så helt op til den anden side af Skive. Det var egentlig sådan en tur, den skulle sådan bare sådan småhygge mig lidt med at se, er der nogle pæne veje hjem, så er der dem, jeg kører. Sådan nogle fornuftige ting kan man også godt blive forstyrret i, og det gør Jesus så. Men det er så ikke en forstyrrelse. Det bliver faktisk temmelig spændende. Det lyder til mig: du er min lov. Lær mig dine skikke, at jeg kan holde dine bud. Og når sådan noget sker, så ved jeg godt, så kommer der mere. Derfor er jeg kørt ind på den her parkeringsplads, som tilfældigvis lige er nogle få 100 meter derhen, kan man se et blå skilt i front, samtidig med, at ordene bliver talt. Så der kører jeg ind. Der sker ydermere dette, fordi så tales der jo mere, når jeg er kommet frem. Og det er ikke altid, jeg husker at have papir med, men den her gang, inden jeg tog afsted, så siger det ind i mit hoved:
må jeg heller lige få en blok med, Flemming. Så jeg har en blok med, en A4 lineær blok. Og nu skriver jeg: Du er min lov, lær mig dine skikke, at jeg kan holde dine bud. Lov og skikke er ikke uden Gud Herren, som talte alt frem til synligt ud af intet. Johannes, siger det. Og jeg griber op derom, fordi der har jeg en 1740 udgave liggende i bilen, og det er en bibel. En bibeludgave af 1740. Den uforfalskede sandhed i sin danske udgave. Og jeg slår op i Johannes, og når man begynder på noget, så starter man jo fra en ende af, så jeg slår op i Johannes evangeliet kapitel 1 og læser 1-5. Der er fuldstændig i tråd med, hvad som netop blev talt. Og efterfølgende tales mere til, og jeg skriver det alt sammen. Jeg sidder i en Caddy, en rigtig gammel en af slagsen, fra 2006. Det er en bil, der ser ud af ikke noget som helst andet. Her kommer en i en meget gammel bil, som ikke er særlig hurtig til at følge med trafikken. Den er i vejen bil. Sådan ser min bil ud. Det er Jesus ligeglad med. Han kan sagtens tale med ham, der sidder inde i den alligevel. Så hør nu. Du er min lov. Lær mig dine skikke, at jeg kan holde dine bud. Lov og skikke er ikke uden Gud Herren, som talte alt frem til synligt ud af intet. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Det var i begyndelsen hos Gud. Alle ting er blevet til ved det, og uden det er ikke én ting blevet til af det, som er. I det var livet, og livet var menneskenes lys, og lyset skinnede i mørket, og mørket begreb det ikke. Ham, skaberen, hvis almagt er så overlegen, at hans ord skaber, hvad han som skaberen lader sit ord nævne. For har han det sagt, så er det skabt. Altså nævnte han os fra før verdens grundvold blev lagt. For intet er skabt, uden han har nævnt dette. Uden ham er ikke én ting til af det, som er. Amen. Således kan fornuften ikke afvige fra erkendelsen, at Gud og Jesus forud har planlagt alt i detaljens yderste marginal. Alt fra begyndelsen og ind til enden. Fader og søn kendte i Guds altvidende forsyn, at ved enden af alt skal mere tid gives, dog den værste tid være den korteste, for menneskenes sjæles frelses skyld. Sådan kender og sander vi, at vi alle fra før verdens grundvold blev lagt, er indregnede og ikke senere tilregnede. Der er ingen mennesker skabt, fordi de er skabte til at fylde det ellers tomme rum ud, som ville have været i den tid, som bliver lagt til. For denne tid, som er lagt til, er ikke nogen hovsa lagt til løsning. At nu må vi det heller lige putte lidt mere tid på her, Jesus. Sådan har Gud ikke sagt til sønnen, sådan har fader og søn ikke talt sammen. Men de vidste allerede fra før verdens grundvold blev lagt, når dette kommer til enden, skal der være mere tid for vores, de udvalgte.
Men den værste tid skal forkortes. Disse dage skal forkortes, ellers bliver intet menneske frelst. De vidste det alt fra begyndelsen indtil ende. Sådan kender og sender vi, at vi alle fra før verdens grundvold blev lagt, er indregnet og ingen senere tilregnet. Amen. Der som disse dage ikke blev forkortet, der blev intet menneske frelst. Men for de udvalgte skyld skulle disse dage forkortes. De værste dage bliver de færreste. Jeg elsker, når Jesus gør sådan nogle ting. Aldrig på noget som helst tidspunkt sætter man sig ud i sin bil på noget på noget så almindeligt som det her, det er en mandag. Det er det, som normalt regnes for kaosdagen. Det her, det er noget så almindeligt som en mandag. Og så giver Jesus, hvad der skal tales, når der bliver sabbat. Og så bruger han faktisk resten af ugen på at vise og forklare. Fordi der bliver forklaret grundigt resten af ugen. Ikke i lange remser, men grundigt, kort, koncist, koncentreret, kort og præcist. Ud fra den uforfalskede skrift giver han mig de skriftsteder, som beviser, hvad jeg netop har læst for dig. Sådan er Gud. Sådan er Jesus. Suveræn, uigendrivelig, absolut kærlighed til hans skabning. Der er altså også bare nogle budskaber, der siger, og du skal passe på ørerne, skal du. For viger du til højre eller venstre, så viger du fra mig. Og så kan man i overført betydning godt sige, så falder der brænde ned. Der skal kongen sige til dem ved hans højre side, kommer hid, min faders velsignede, arve det rige, som jeg er beredt fra verdens grundvold blev lagt. Læser du i Matthæus 25, 34. Og i åbenbaringen, den læser vi om pavedømmet og paven, den romersk-katolske kirke og dennes øverste pave, Leo den 14. Juhu! Tænk sig, at de har magtet at vælge en Gud mere. Nu er det jo spændende, om han så også viser sig at være så menneskelig en Gud, at han også gør, som den 304. pave. Hellige Gud Fader paven. Og nu har de valgt den 304. som for mig at se heller ikke kan undgå at dø af alderdom. Det er noget af en gudeflok, de har så der, var. Jeg undrer på, når så vi kommer til opstandelsens dag, og alle de paver, der har været og gået rundt under titlen Hellige Gud Fader paven, skal de så have et møde først sammen med de 1250 kardinaler, for at sende en røg op et eller andet sted, for at vise, at nu er vi blevet enige om, hvem af os der så egentlig er, der er Gud. For det forløbet, så har de jo valgt indtil 304. Det er 304, vi har i dag. Men mindre du spørger Vatikanet,
så er det kun den 151. 20. Og går du ind og googler på det, så er det den 264. 20. pave. Og afhængig af, hvad det er for en katolsk præst, du spørger, så er det altså nu den 304. Jeg håber, de selv kan finde ud af det. Det kan de jo så øjensynligt ikke. Det dyr, som du så, har været og er ikke, og skal opstige af afgrunden og fare bort til fordærvelse. Og de skulle forundre sig, som bor på jorden. De, hvis navne ikke er skrevet i livsens bog, fra før verdens grundvold blev lagt. Der var den igen. Før verdens grundvold blev lagt. Når de ser dyr, som var og er ikke, endnu det er. 1798 bliver Pave Pius, som også går under kælenavnet Pjevsen, bliver han sat til fange af Napoleons general Louis Alexander Berthier. Fordi Pjevsen, altså Pave Pius, han har været skyld i, at ham, der skulle være Napoleons svoger, han bliver taget af dag. Og så bliver Napoleon altså godt muggen og knotten, og så siger han til Alexander Louis Berthier, som generalen hed, og alligevel er på de kanter med sin hær, så siger han, du kan godt gå ind og tage den knude der til fange, aldeles omgående, fordi nu slutter festen, nu er det nok. Det sker i 1798, og det er det, vi kalder sværhugget, fordi det er det, som er profeteret som værende sværhugget. Og Louis Alexander Berthier, han går direkte ind midt i en seance, hvor paven han ellers har sin 3-etagers hat på, den med klumpen op på toppen, og kors på klumpen, som viser, at han er Guds vikar, altså Kristi vikar på jorden. Han bestrider og besidder Kristi eksistens og gerning på jorden. Det er, hvad den klump der fortæller, og rundt omkring den er der et bånd. Og jeg spørger så, hvad er det jorden? Nej, det er ikke jorden, det er et rigsæble. Hvad laver korset ovenpå et æble? Og hvorfor har de aftegnet ækvator rundt omkring en rødnende frugt? Det får jeg ikke svar på. Så er der yderligere 3 etager. Den øverste etage siger, at paven han er gået i himlen. Den mellemste etage siger, at paven han er gået på jorden. Og den nederste etage den siger, at paven han er også gået i helvede. Det var den beklædning. Og det er hovedtøj, som paven havde på, da Louis Alexander Berthier med en god del af sin mænd går ind midt i seancen og striber Pjevsen, altså Pave Pius. Og jeg tror ikke, heller ikke blandt syvendags adventister, der er der ikke nogen mænd, som kan være i tvivl om, hvad stribt det betyder. Så står der altså et ganske og aldeles og fuldstændigt nøgen menneske foran dig, når der er blevet strippet. Og de strippede Pius, både for hans 3 etager kæmpestore hat, som ellers fortæller Louis Alexander Berthier, her står Gud i himlen og på jorden og i helvede, som også er Kristi vikar. Her står hellige Gud Fader Paven. Det er Louis Alexander Berthier fløjtende ligeglad med, for nu har hellige Gud Fader Paven Pius ikke en travl på kroppen, og han bliver taget med som fange og sat i fængsel og bliver skidtmas og forlanger at få lov til at tale med Napoleon, og det får han så altså åbenbart lov til, fordi han siger til Napoleon, jeg vil dø i Rom, og Napoleon han tænder ligeglad og siger til Pius, dig, du kan dø alle steder.
Så Pius bliver taget til fange i 1798 og dør året efter i 1799 i eksilet, altså i fængslet, af en sygdom, som Gud har pådraget sig under fangenskabet. Det er nogle fantastiske guder, de får så valgt i den romersk-katolske kirke. Barbarer. Der går så lige noget tid, fordi nu har de jo ikke nogen, de siger i hvert fald, de har ikke nogen Gud. Alle vi andre, vi havde stadigvæk en Gud. Hele resten af jorden havde stadigvæk den eneste sande Gud. Fordi der tog sig offentligt frem med det. Og da der så har været stille længe nok, synes de, så omkring det ikke at have en Gud, så siger Vatikanet, altså at vise vasse. Nu vælger vi altså en ny, fordi nu bliver vi nødt til at have en igen, fordi det skal de jo have. Så de vælger en ny Gud, og værsgo, så kører den romersk-katolske kirke og hele dets forbandede væsen på skinner igen. Det er kort fortalt sværhugget, som er profeteret om i skrifterne, Daniel og de øvrige profeter og åbenbaringerne. Det var, da Pjevsen blev stridet og taget til fange og døde af sygdom i fængsel i 1799. Og det dyr, som du så, har været og er ikke, og skal opstige af afgrunden og fare bort til fordærvelse. Og de skulle forundre sig, som bor på jorden, de, hvis navne ikke er skrevne i livsens bog fra verdens grundvold blev lagt, når de ser dyret, som var og ikke er, endnu det er. For mens paven ikke var, så var der jo stadigvæk den romersk-katolske kirke, som bare tonsede derud af, men nu ikke så højlydt, før de valgte paven igen. Og prøv lige at se, hvad der sker i dag med økumenerne, antitrinitarianerne og hele det her forbistrede verdenscirkus, som de kører nu. Dette er den sidste tid, i hvilken vi lever nu. Og dette er et af tidens tegn. For os, som ikke er i den kategori, for det er vi ikke, vi er syvendedags adventister, og vi passer vores kald. De 3 engles budskaber, hvoraf der især nu den 3. er aktuel. For os gælder ordene. Der skal kongen sige til dem ved hans højre side, kommer hid, min faders, ikke faders. Jeg var lige et øjeblik fanget nede i den romersk-katolske, fordi der er jo ikke kun én far, der er mange fædre. Undskyld. Der skal kongen sige til dem ved hans højre side, kommer hid, min faders velsignede, over det rige, som jeg er beredt fra verdens grundvold blev lagt. Til tale bekræfter tale. Ellers havde jo første udsagn blot stået alene tilbage som skrålende ton, og ikke bragt nogen værdi. Et ords følgende tale er første ords medvært. Nu viser det sig, om medværten er ligefrem eller listig, om medværten er benægtende eller bekræftende, om medværten er løgn eller sandhed. For at kende sandhed heri, skal vi være kendte i den eneste sande Gud, og den, som han udsendte, Jesus Kristus. Til ham, som er sandheden, afsvinger sandhedserkendelse, fordi han er sandheden.
Og sandheden erkender også selv, i uanset hvilken situation han befinder sig. Da Jesus var anklaget, der taler han som svar til øverste præsten. Jesus sagde til ham, du har sagt det, for øverste præsten spørger Jesus, om han er Gud, om han er kongen, han bliver spurgt om det hele. Og Jesus siger til øverste præsten, du har sagt det. Dog siger jeg ja, fortsætter Jesus. Dog siger jeg ja, nu herefter skulle I se menneskens søn sidde hos kraftens højre hånd og komme i himmelens skyer forløsningsdag. Det læser vi i Matthæus 26:64. Jesus, som siger til os, da han lærer os bønnen Fader vor, i den uforfalskede bøns udgave, afslutter han bønnen med, dit er riget og kraften og herligheden i evighed. Amen. Det kan I ikke læse i jeres bibler i dag. Det er taget væk. Det er fjernet bort fra jer. I ser ikke, hvem som er selve kraften. I ser ikke, hvem som er selve herligheden, karakteren, og derved også Kristi karakter i al evighed. Og Jesus afslutter endnu med amen. Han som er amen, siger amen. Intet er mere sandt, intet er mere stadfæstet, intet står grundigt og fast. Det er klippen, som har talt. Selve klippen åbnede sin mund og sagde amen. Så vær der I fuldkomne, som jeres himmelske Fader er fuldkommen. Det er alligevel også noget af et budskab, Rabbi har. For vores himmelske Far, som er selve kraften, er ham, som gav sønnen al magt i himmelen og på jorden. Og da vores himmelske Far er kraften, så er han også den, som giver sønnen kraften til at udøve al magt i himmelen og på jorden. I vores himmelske Faders herlighed karakter, som er Kristi herlighed karakter. Ham i hvem vi er, bliv i mig, så bliver jeg i jer. Det er ham, som ved sine profeter og sine apostle og øvrige brevskrivere taler disse ord til os. Men du kan ikke læse dem i din bibel. Det er fjernet bort fra dig. Får du mere om i eftermiddag. Der er sket dette. Randers den torsdag den 18. september 2017, hvor klokken var 19:00. Der bliver talt til mig, og jeg skal også bringe det her. Sådan bliver det givet mig, derfor sådan gør jeg. Til hele verden. For da det her blev talt, der sidder jeg stille sådan læs. Jeg ved ikke, hvor længe jeg sidder stille, men stille sidder jeg. For jeg er fanget af det talte. Og i ham, som ved sin ånd talte dette. Her bliver talt fra vores himmelske Far, ved ånd og søn. Og da det er overstået, og jeg spørger, hvem
er det her til Jesus? Hvem skal jeg give det her? Hvem skal have det? Og Jesus svarer, til hele verden. Derfor, til hele verden, hvor mennesket øjeblik. Til hele verden, hvor mennesket enes om at skabe ro, der kan og vil Satan stadig og til enhver tid arbejde. Hvor Gud indstifter sin fred, der kan Satan intet foretage sig. Vågner I nu, alle I som tror? Vågner I nu, alle I som tror? Det er et påbud, det er ikke et spørgsmål, det er et påbud. Vågner I nu, alle I som tror? Lader jeg døbe og hellige i mit navn, hver eneste af jer, at min ånd kan udgydes over hele jorden. Jeg ønsker sag med jer. Jeg er Herren, eders Gud. Jeg er Yahweh. Min søn hedder Jesus Kristus, han er befrieren. Min ånd er sand og hellig. Amen. Hør i mig, lyd i mig, at sønnen herliggøres, som jeg er herliggjort i ham og han i mig. At også I ved min ånd herliggøres i sønnen, og således være herliggjorte i mig. Således bliver det Faderen og Sønnen og den hellige ånd, tre i et enigt. Amen. Når Guds hellige sandhedsånd taler, så skal der adlydes. Ikke for hyklerne, men de troende. I Guds søns tro, Jesus Kristus. Guds søns tro, som er vores himmelske far, i sønnen, Jesus Kristus. Og ved det, at vi døbes til Kristus, iføres vi Kristus. Og er i Kristus sammen med vores himmelske far, ånd og sandhed og far. Helligånden, Jesus Kristus og vores himmelske far, er alle et, altså i enighed. Og når vi er i Kristus Jesus, er vi således også i dem. Og dette er alt bestemt fra før verdens grundvold blev lagt. Snart får du mere om det. Vi læser det i Galaterne, kapitel 3, vers 26-27. Sådan som jeg nu citerer det, kan du ikke læse det i din bibel, for vers 26 er komplet smadret i den bibel, du sidder med. Så hør nu, hvad der skal stå frem for det, du har til at stå. I er jo alle Guds børn formedels troen i Kristus Jesus. I er jo alle Guds børn formedels vores himmelske far, som er i sønnen Jesus Kristus. Det kan du ikke læse i din bibel. Det er ødelagt, det er fjernet for dig, det budskab må du ikke kende. Det er taget væk, og så er der smidt noget katolsk plader ind i stedet for, hvor der står troen på Jesus Kristus. Vores himmelske far er ikke på vores frelser.
Han er i vores frelse, såvel som frelseren også er i sin fader. Jeg i dig, og du i mig, og de i os, at de må alle være et enige. Har du ikke den Bibel, hvor de sande vers står, så smid den fra dig, du har, og få dig den sande skrift. Det er dit evige liv om at gøre. Citerer begge vers. I er jo alle Guds børn formidles troen i Kristus Jesus. Til alle I, så mange som er døbte til Kristus, have iført Kristus. Ham om hvem Jeremias siger, Herren vores retfærdighed. Altså, når vi er døbte til Kristus og iført Kristus, ser vi således, at vi er iført af ham som vores retfærdighedsklædning. Og i ham, inden for vores himmelske faders ansigt. I himmelens helligdoms det allerhelligste. Ved Helligåndens virke og under hellige engles samvær og beskyttelse både der og på denne jord. Sådanne budskaber kan du ikke udlede af det magtværk og satans dokumentfalsk, som du sidder med. Så når præsterne prædiker for dig, så får du en lummer sovs til det, som du ellers skal have ned i din åndelige mave, for at fortære og lade fylde dig til at give videre til din næste, for din næste sjæls frelses skyld. Det lader sig ikke gøre ud for gift og brakvand. Og det er gift og brakvand, I sidder med. Hvor kendte nogensinde din vilje, uden du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje? Det kan du heller ikke læse i din Bibel, fordi denne visdomsbog, den er fjernet fra dig. Og Jakob Siraks visdom er fjernet fra dig. Tobias bog er fjernet fra dig. Og stykker fra Esters bog er fjernet fra dig. Yderligere stykker fra Daniels bog er fjernet fra dig. Judis bog er fjernet fra dig. 14 bøger er fjernet bort ud af dine hænder. Det gjorde Vatikanen i 1636, og om der ikke også at den forbandelse stadig eksisterer både i nævn og i staterne og verden over, at dem skal vi ikke bruge til noget. Satan fik sin apostel paven til at fjerne 14 bøger. Det gør Satan ikke, hvis det er sådan, de i forvejen var ubrugelige. Jamen Luther, han siger også, at disse bøger var ikke nogle, som havde den nødvendige plads i Bibelen. Tag nu lige at klappe i. Sådan ordlyd har Luther aldrig brugt. Aldrig, ligesom i aldrig. Luther oversatte også de 14 apokryfiske bøger og bragte dem ind på deres plads imellem Gammel og Nyt Testamente, som disse bindeled disse er. Fordi de har en berettigelse. Men du er altså enig med Nærum i, at det er helt i orden, at Vatikanet i 1636 fjernede 14 bøger, som vi egentlig i dag står og har grundigt brug for. Og 1611 udgaven
King James Version 1611, det får du også noget om i eftermiddag. Den blev også til med alle apokryferne. Amen. Og ham, der giver det her budskab, er også den, som gav budskaberne til de, gennem hvem hans værk udførtes, at vi har den sande og uforfalskede skrift foran os i vores hænder den dag i dag. For de, som ellers har åndsnærværelse nok i deres sind til at bruge disse bibler og ingen andre, ligeledes hvor pionerer disse gjorde. Og det er kun den ene og ingen andre, og bare der nogen andet ind, så kunne det menneske godt bare pakke sammen og gå sin vej. For en sådan var på ingen måde velkommen i Guds sande menighed. Og ja, vi er 7. dags adventister. Ikke også? Til hele verden, hvor mennesket enes om at skabe ro, der kan og vil Satan stadig og til enhver tid arbejde. Hvor Gud indstifter sin fred, der kan Satan intet foretage sig. Vågner I nu, alle I som tror, lad jer døbe og hellige mit navn, hver eneste af jer, at min ånd kan udgives over hele jorden. Jeg ønsker sag med jer. Jeg er Herren, jeres Gud. Jeg er Yahweh. Min søn hedder Jesus Kristus. Han er befrieren. Min ånd er sand og hellig. Amen. Hør i mig, lyd i mig, at sønnen herliggøres, som jeg er herliggjort i ham, og han i mig. At også I ved min ånd herliggøres i sønnen, og således være herliggjorte i mig. Således bliver det Faderen og Sønnen og den hellige ånd, 3 i et enigt. Amen. Den som sejrer, han skal iføres hvide klæder, og jeg vil ikke udslette hans navn af livsens bog. Og jeg vil bekende hans navn for min far og for hans engle. Livsens bog, i hvilken vi er indskrevet fra før verdens grundvold blev lagt. Altså er det ikke vores opgave at blive indskrevne. Det er vores opgave at sørge for, at hverken vi eller vores næste bliver udskrevet. Slettet. Men om verdens børn, som er dyrets børn, der står skrevet. Og de skulle tilbede det dyret, pævne, hele den romerske kirkes plader, økumenerne, Helligånds forsagende, Guds forsagende, Kristus forsagende, guddommen forsagende. Dem retter de deres bønner til. Den som sejrer, han skal iføres hvide klæder, og jeg vil ikke udslette hans navn af livsens bog. Og jeg vil bekende hans navn for min far og for hans engle. Åbenbaringerne 3:5. Men om verdens børn, som er dyrets børn, står skrevet. Og de skulle tilbede dyret. Alle, som bor på jorden, hvis navnene ikke fra verdens begyndelse er indskrevne i lammets, det slagtedes, livsens bog.
og de, som ikke fra verdens begyndelse er indskrevne, er de, som faderen og sønnen forud vidste, at de tager ikke faderens og sønnens parti, men går Satans veje. De, som gør sådan, er ikke indskrevne i livsens bog. Og der som nogen ikke fandt skrevet i livsens bog, blev han kastet i ildsøen. Åbenbaringerne 20:15 og åbenbaringerne 13:8 og åbenbaringerne 3:5 ud fra den uforfalskede skrift. Og ham, Jesus Kristus, vores himmelske Far, den hellige ånd og englene, endog Gabriel den sagde: jeg skal ikke hverken diskutere eller bestride. Det tør jeg ikke. Hvad sker der så? Vi har lige hørt Vi har lige hørt fra Matthæus 25:34. Der skal kongen sige til dem ved hans højre side: kom hid, min faders velsignede, over det rige, som jeg er beredt fra verdens grundvold blev lagt. Og der skal han sige til dem ved den venstre side: gå bort fra mig, I forbandede, i den evige ild, som er beredt djævlen og hans engle. Men til Guds børn, fra hvilket Gud nyder den højhellige sande respekt, som er den sande gudsfrygt. For os lyder ordene: og så frygtelig var syn. Det er Mose, der fortæller. Han har fået lov at se Guds herlighed. Og så frygtelig var synet, at Moses sagde: jeg er forfærdet og bæver. Guds frygt er ikke en tænderklapperne og knæernes ramlende som kastanjetter frygt. Det er en høj, hellig respekt for vores himmelske Far, Sønnen Jesus Kristus og den hellige ånd. Hvem kendte nogensinde din vilje? Og hvilket du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje. Amen. Til Guds børn, fra hvilket Gud nyder den højhellige sande respekt, som er den sande gudsfrygt. For os lyder ordene: og så frygtelig var synet, at Moses sagde: jeg er forfærdet og bæver. Men I er kommet til Sions bjerg og til den levende Guds stad, til det himmelske Jerusalem og til englenes mange tusinde, til de forstyrtes forsamling og menighed, som er opskrevne i himlene, og til Gud og alles dommer, og til de fuldkomne retfærdiges ånder, og til den nye pagts midler, Jesus, og til bestænkelsens blod, som taler bedre end Abel. Det læser vi i Hebræerne 12, 21-24. Vi er kommet til Sions bjerg. Skaberen, frelseren, klippen, Jesus Kristus.
og til den levende Guds stad, det himmelske Jerusalem, Guds samlede folk. Og englenes mange tusind. Der hvor Jesus bor. Og vi skal bo og være sammen med ham. Altid. Altid. Den 30. september 2024, så lyder det her til mig, imens jeg vågner. Bekymringer er sindens fjende. Den som synder er sit eget livs fjende. Stå op, søger daglig en visdom, og han går dig i møde. Visdommen er Guds hellige sandhedsånd gennem Sønnen sendte os. Og giver til os, hvad den hellige ånd har fra faderen og fra sønnen at tildele os. Fordi vort borgerskab er i himlene, hvorfra vi forventer frelseren, den Herre Jesus Kristus, som skal forvandle vores fornedrelseslegeme efter den kraft, ved hvilken han og kan underlægge sig alle ting. Det læser vi i Filip 3, 20, 21. Hovmod er ikke skabt på mennesker. Ej heller hidsig vrede for dem, som fødes af kvinder. Allerede der lyder det noget for dig, du ikke har hørt før. Det er fordi, jeg læser af en bog, der er blevet taget fra dig. Den er stjålet ud af dine hænder, du kender den ikke. Men den er koderet både til Gammelt og til Nyt Testamente. Og den gør det godt. For den har sin berettigelse. Hovmod er ikke skabt for mennesker. Ej heller hidsig vrede for dem, som fødes af kvinder. Hvilken slægt er æret? Menneskeslægt. Hvilken slægt er æret? De, som frygter Herren. Hvilken slægt er vanæret? Menneskeslægt. Hvilken slægt er vanæret? De, som overtræder budene. Midt i blandt brødre holdes den i ære, som er deres anfører, og de, som frygter Herren, holdes i ære for hans øjne. Begyndelsen til at modtage er Herrens frygt, Guds frygt. Men begyndelsen til at tabe er hårdhed og hovmodighed. Er nogen rig eller æret eller fattig, så er deres ros dog Herrens frygt, Guds frygt, den højhellige respekt for Gud. Det er ikke ret at vanære den fattige, som er forstandig. Og det sømmer sig ikke at være en syndig mand. Ja. Jofo, Sirachs visdom, kapitel 10, versene 20-26. Så læser vi Jeremias 23:6. Se, de dage kommer, siger Herren, da jeg vil oprejse David en retfærdig vækst. Ud af Davids slægt en retfærdig vækst. Vores skaber, vores frelser, Jesus Kristus.
Faderen og sønnen vidste allerede fra før verdens grundvold blev lagt, at ud af denne slægt, der fødes løven af Judas stamme, Israels rodskud, Davids herre, Davids skaber. Se, de dage kommer, siger Herren, da jeg vil oprejse David en retfærdig vækst, og han skal regere som en konge og handle viselin og øve ret og retfærdighed på jorden. I hans dage skal Juda frelses, og Israel skal bo tryggelig, og dette er hans navn, som man skal kalde ham med, Herren vores retfærdighed. I er jo alle Guds børn formidles troen i Kristus Jesus. I, så mange som er døbte til Kristus, have iført Kristus, Herren vor retfærdighed. Og er således i retfærdighed retfærdiggjorte i Guds søns tro, vores himmelske far, som er i sønnen, i hvem nu også vi er. Bliv i mig, så bliver jeg i jer. For i Kristus er vi også i vores himmelske far. Guds søns tro. Hvor kendte nogensinde din vilje, uden du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje? På det de skulle vide, at med det hvorved nogen synder, bliver han også straffet. Det er jo sådan set lige meget, om det er barn, eller teen, eller ung, eller voksen, eller aldrende, eller gammel, eller olding. På det de skulle vide, at med det hvormed nogen synder, bliver han også straffet. Kom tilbage til den højeste og vend om fra uret og had alvorligt, hvad der er vederstyggeligt. Et vist menneske vil tie indtil den rette tid, men en skvalrer og en uforstandig vil overskride den rette tid. Ja. Fordi en skvælrende, uforstandig, en evig snakker, en bullertaler, fordi den der kan bare ikke stå stille. De kværner og ævler for at holde spyfluerne væk fra en rådden tone. Og der er ikke forstand skabt i dem. Fordi de giver ikke ånden plads. De giver ikke Kristus nogen plads. De kværner tankeløs og uden sand evne for noget som helst formål. Og de ødelægger menigheder. Det kan du se i Holstebro. Det kan du se i Aarhus. Det kan du se i Viborg. Ja. Det kan du se i Randers. Det kan du se i Odense. Det kan du se i Vejle. Det kan du se i Thisted. Det kan du se i Kristiansand. Det kan du se i Arendal. Det kan du se i Malmø. Jeg behøver ikke fortsætte med det. Et vist menneske vil tie, indtil det er den rette tid. Men en skvalrer og en uforstandig vil overskride den rette tid. Han har ikke befalet en eneste at være ugudelig, og har ikke givet en eneste lov til at synde. Stå ikke op for en skændegæst.
Stå ikke op for en skændegæsts ansigt, at han ikke skal sætte sig ned for at lure på din mund. Således har jeg nu citeret dig fra visdomsbogen og fra Jericho Siraks visdom. 2 fantastiske bøger, hvor visdomsbog er talt ved manden Salomo, altså kong Salomo. Men I kender ikke kong Salomos bog, for den er taget fra jer. I kender ikke visdomsbog. Den er fjernet ud af jeres hænder. Hvordan skal du så kende visdom, når han så igennem Salomo taler sin visdom til dig? Også så langt som hertil må finde sig i, at fra 1636 fjernede Satan gennem sin apostel 14 bøger, som du har brug for. Bort fra dine øjne, ud af dine hænder. Og utro øverste siger, skal vi ikke bruge. Føj. Og videre forkyndes om Gud. Men du forbarmer dig over alle, for du formår alt. Og du ser over med menneskets synder, for at de skulle omvende sig. Til du elsker alt, hvad der er til, og har ikke været styggelighed til noget af det, som du har skabt. Til havde du noget. Til havde du noget. Havde du ikke skabt det. Det er faktisk en logisk konsekvens af at være selve visdommen. Selvfølgelig skaber han ikke noget, han hader. Og hvorledes kunne vel noget vedblive, der som du ikke vil? Eller det blive bevaret, som ikke er fremkaldt af dig? Men du sparer alt, til det hører dig til, Herre, du livets ven. Vores Herre, Jesus Kristus, skaberen, han som blæste i menneskets næse, hans livsånde. Og der skete disse 2 mirakler, at mennesket blev en levende sjæl med vejrtrækning. Alt som ikke er fremkaldt af ham, det vil altså sige alt, hvad Satan ødelægger og har ødelagt. Det sparer han ikke. Og jeg vil heller ikke skåne. Men af alt som er dit, sparer du alt, som hører dig til, Herre. Du er livets ven. Visdomsbogen, kapitel 11, versene 24-27. Når I da ser ødelæggelsens vederstyggelighed, om hvilken profeten Daniel har taget, at stå på det hellige sted, hvor som det læser han giver magt derpå. Matthæus 24:15. Og hvad ser vi i dag? Vi tager den lige en gang ved at gøre det kort den her gang. Hvad ser vi i dag? Jeg håber, jeg får nævnt årstallet rigtigt. Men det er generalkonferencen 2022. Og Ted Wilson slår ud med armene op på scenen og siger, er det ikke en dejlig, sådan han siger, herlig, 7-dages adventistisk familie, vi har her. Og hvem står på yderste højre
flanke. Der står Satans repræsentant. Repræsentanten for det syndens menneske. Fordærvelsens søn. Satans apostel. Paven i Rom. Hans repræsentant står med Vatikanets flag. Og er med i flokken, hvor Ted Wilson, verdensnominationens øverste, siger, herlig syvende dags adventistisk familie. Vandrer ud af hende, mit folk, at I ikke skal få del i hendes synder og rammes af hendes plager. Se, hendes synder når ind til himlen, og Gud har kommet hendes uretfærdigheder i hu. Gud har kommet hendes uretfærdigheder i hu. Han har taget hendes uretfærdigheder til sin hukommelse. Og der bliver ingen nåde i det ved Wilson og hans kompaner i Vatikanet skal tømme. Vær helt sikker på det. Det bliver uden noget. Det læser du også i åbenbaringerne. Du læser det i åbenbaringerne 14, 6 til og med 13. Glem aldrig vers 13. Det er Jesus Kristus, som udtaler dette løfte til os, som adlød frem for de, som nedbrød. Og du læser det i åbenbaringerne, kapitel 18, 4, 6. Kommer der et citat, hvor du skal vide, at vankundig, det betyder uvidende, uoplyst, kun let og utilstrækkelig viden. Det er citeret fra 1. Peter. Det er kapitel 1, versene 14, 23. Som lydige børn skikker jeg ikke efter de forrige lyster i jeres vankundighed. Uvidende, uoplyste, kun let og utilstrækkelig viden. Som lydige børn skikker jeg ikke efter de forrige lyster, i hvilke i jeres vankundighed. Ja, der fik jeg læst forkert, jeg tager det igen. Som lydige børn skikker jeg ikke efter de forrige lyster i jeres vankundighed, men efter den hellige i al omgængelse. Derfor er der skrevet, bliver hellig, til jeg er hellig. Og der som I påkalder ham som fader, der dømmer uden personanseelse efter enhver gerning, der omgås med frygt i jeres udlændighedstid. Udlændighed. Her tale om ude af det land, i hvilket de var født. Flugt, udlændighed, elendighed borte fra, hvor du hører til. Også for os kommer udlændighed, en flugt. Sæt til jeres flugt ikke bliver en vinter, ej heller på en sabbat. Dette er den sidste tid, i hvilken vi lever nu. Og når Jesus siger sådan, så er det fordi, så kommer der en flugt. Også for os.
Ja, det er alvorlige sager. Og for at gøre det færdigt, i en lang sammenhæng, så læser jeg det hele, uden afbrydelse. Som ulydige børn skikker jeg ikke efter de forrige lyster i jeres vankundighed, jeres uvidende uoplysthed og jeres kun lidt og utilgængelige viden. Som det var, som ulydige børn skikker jeg ikke efter de forrige lyster i jeres vankundighed, men efter den hellige i al omgængelse. Derfor er der skrevet, bliver hellige, til jeg er hellig. Og der som I påkalder ham som fader, der dømmer uden personsansættelse efter enhver gerning, der omgås med frygt i jeres ulendighedstid, vidne, at I ikke med forkrænkelige ting, sølv eller guld, er forløste fra jeres forfængelige omgængelse, som fædrene har overanvordet jer, men med Kristi dyrebare blod, som et ustraffeligt og lydeløst lams, som vel forud var bestemt fra før verdens grundvold blev lagt, men blev åbenbart i disse sidste tider for jer, som formiddelst ham tror på Gud, vores himmelske Far, der oprejste ham fra de døde og gav ham herlighed, så jeres tro og håb må være til Gud. Renser jeres sjæle i sandheds lydighed formiddelst ånden, til ustrømte broderkærlighed og elsker hver andre inderlige af et rent hjerte. I, som er igenfødte, ikke er forkrænkelig, men uforkrænkelig sæd, ved Guds ord, som lever og bliver evindelige. Og der spørges igen, som bekræftende spørgsmål, for vi kender svar. Hvor kendte nogensinde din vilje, uden du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje? Ingen kendte nogensinde din vilje, uden du gav visdom og sendte din hellige ånd fra det høje. Amen. Så var der en søster, der kunne fortælle mig, at hun havde talt med en mand, som så spørger hende, er du tilhænger af Flemming? Må jeg så alene som med det samme svar den pågældende søster og siger, jeg skal ikke have nogen tilhængere. Jeg skal bestemt ikke have nogen tilhængere. Jeg skal vise til ham, som er ham, af hvem alt afhænger. Jesus Kristus. Jeg har ingen tilhænger, og jeg skal heller ikke have. Men det ord, han giver mig at tale til dig, det ord, det kræver tilhængere i sandhedens eksistens, Jesus Kristus. Hun får så spurgt manden, hører du Flemming? Og manden han svarer hende, det er en forvirret teologi. Hvor til jeg svarer, min søster, hvis manden synes, at enkelt er forvirrende, så håber jeg ikke skal på besøg i hans hoved.
Det er så enkelt, og det er så simpelt. Hør det nogle gange. Fordi når vi sætter os på bænkene foran stolen eller pulten, og skal høre den, der står og siger noget nu, enten så vil jeg altså lige ved at dejse om af kedsomhed. Eller også kan vi lige holde os vågne i håbet om, at der kommer noget at relatere til netop i Guds højhellige sandheds respekt for sandhed fra os til ham. Guds frygt. Men det bliver lige så stille kvalt, når der nu altså bare ikke er nogen, som tager sig sammen og efterfølger vores kald. De 3 engles budskaber, hvor er den tredje netop nu, har grundigere berettelse end nogensinde. Så enkelt er det. Og når vi tager den uforfalskede skrift og citerer fra den, og en siger, det er forvirret teologi, så er der grund til at have ondt af det menneske, og den sjæl, som det menneske bærer. For Gud er ikke forvirringens Gud, han er fredens Gud. Men den, som betragter Guds uforfalskede ord som forvirrende, arme den sjæl, arme det menneske. For det menneske begår sig ikke ved Guds hellige sandhedsånd. For så var der for dette menneske blevet tolket til forståelse i Jesus Kristus. Kommer de forrige ting fra gammel tid i hu, til jeg er Gud, og ingen ydermere, ja, jeg er Gud, og ingen er som jeg. Jeg, som fra begyndelsen kun gør enden, og fra fordums tid de ting, som end ikke er sket, og jeg vil gøre alt det, som mig behager. Sådan taler han, som fra før verdens grundvold blev lagt, kender denne den sidste tid, hvor den værste tid skal afkortes. Ellers bliver intet menneske frelst. Ikke en sjæl. Han vidste det fra verdens grundvold. Så intet er tillagt, alt er indregnet. Og verdens grundvolds første time. Æren er Guds i det højeste, i Jesus Kristus. Amen. Og i himmelen kommer til dig med tak og i taknemmelighed over din uforfalskede sandhed. Stadighed er vore hænder tilgængelige, så vi kan holde det foran os og indtage dig, vores sinds, vores sjæles, vores forstands føde. Sådan som du talte dig til vores pionerer. Æren er Guds i det højeste. Det gentages og gentages og gentages. Da det aldrig bliver talt som vane. Men hver gang disse ord lyder, så lad dem lyde i den alvorlige sandhed, de er. Takker dig for brødre og søstre, de som er, og de som mere kommer til.
beder dig om en glad og fornøjelig sabbat. Både for de, som sidder fanget og ikke kan komme bort derfra, hvor de er, uanset på hvilken måde de er til fangetagende. Beder for os, som stadig kan bevæge os frit. Takker dig for den frihed, og vi aldrig lader den fremstå foran os som værende en selvfølge. Er sandelig. Æren er Guds i det højeste, i Jesus Kristus. Amen. Min himmelske Far, du som er i himmelen, helliget vorde dit navn og komme dit rige. Ske din vilje, sådan som den sker i himmelen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, sådan som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra den onde. Til dit er riget, din er kraften, og din er herligheden i evighed. Amen. Nu det. Så er min bogmærkepenge væk. Der var den. Det er sabbat. Brødre og søstre, det er sabbat. Sabbat er sejlet. Indtil forløsningens dag, hvortil vi er forseglet med den hellige ånd, med den hellige ånd, indtil forløsningens dag. Sabbat er vores sejl, og ved Guds hellige ånd og sandhed forbliver vi heri. Sabbatens dag, som Gud både velsignede og følgende helligede den. Så central er sabbat, at den indledningsvis blev velsignet og følgende helliget. Da Gud Herren havde gennemlevet sabbaten til de yderste marginalers perfektionisme og glæde sig over, at det var alt så godt. Hvori han hvilede og havde det godt, fordi alt det skabte var så godt. Der velsignede han sabbatens dag og helligede den. Han helligede ikke en velsignet dag, og han velsignede ikke en helliget dag. Han velsignede ikke helligdagen. Han velsignede ikke den romersk-katolske kirkes søndag. Hvad gjorde han ej? Kom sabbatens dag i hu, at du holder den hellig. 6 dage skal du arbejde og gøre din gerning,
Men den 7. dag er sabbat for Herren din Gud. Der skal du ingen gerning gøre, hverken du, eller din søn, eller din datter, eller din svend, eller din pige, eller dit dyr, eller din fremmede, som er inden dine porte. Til i 6 dage gjorde Herren himmel og jorden, og havet og det, som er i dem, og hvilede på den 7. dag. Derfor velsignede Herren sabbatens dag og helligede den. Så for jer, der ikke kan finde ud af at sige sabbat, der hvor der er sabbat, man bruger satans og den katolske paves betegnelse helligdag. Arme jer! Arme, arme, arme jer! Til 6 dage gjorde Herren himmel og jorden, og havet og alt det, som er i dem, og hvilede på den 7. dag. Derfor velsignede Herren sabbatens dag og helligede den. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad lyse sit ansigt over dig og være dig nådig. Herren opløfte sit ansigt til dig og give dig fred. Amen.